Dette er appen akkurat slik den er i dag. Ingen prototype. Du fortæller den, hvor du skal, Bilbao, Santander, hvor mange dejger, i hvilket tempo, om barna bliver med hunden og hvad budgettet er. En knap. Gratis, og vil du hellere planlægge på stor skærm, gør du det samme på PC'en på vanari.ie. Den bruger et par minutter på at beregne den virkelige ruten. Det er ingen færdig mal. Appen den har genereret en rundtur for os. Dag 1 fra Bilbao til Santillana del Mar. Dag 2 videre til Santander med tur- og returmulighed. Og på dag 3 er vi tilbage i Bilbao via en ny rute, så du slipper at køre samme vej 2 gange. Hver etape har selvsagt kartet klart for Google eller Apple. Men se her da. Efter omtrent 2 timers køring er Le Caetio et perfekt sted at strække på benene og lade hunden få en liten pause, tage en tur ned til havnen, se fiskebåtene og kende lugten af fersk sømat. Ingen mal skriver dette. Dette har appen regnet ud for din tur. Vanari. Planlæg før du drar. De 100 første bliver founder for livet. Vanari.ie